kanalen. I dag bliver det en 10 ting, I ikke vidste om mig. Eller I måske ikke vidste om mig, fordi mine venner er mig meget nær. Så ja, de ved meget mere om mig, end dem, der følger med på kanalen, måske gør. Så ja, lad os bare komme i gang. Den første, jeg ikke kan lide surfløb. Nej. Den anden ting, jeg kan ikke lide oliven. Den tredje ting er, at mig og Victor er slået op. Og I behøver, ikke fordi jeg tror det, men I behøver ikke komme med alle mulige kommentarer, fordi sådan er det bare. Den fjerde ting er, at jeg ikke er specielt glad for katte. Altså, jeg er ikke bange for dem. Ja. Nej. Jeg kan ikke lide katte. Jeg har selv en kat. Det er meget hyggeligt nogle gange lige at ligge af hende. Men så fælder hun, og nej, hunde det var ikke, eller kat det var ikke noget. Den femte ting er, at jeg er en shopper freak. Når jeg har penge i hånden, så skal de bruges. Hvis jeg har en 2 år tilbage, så går jeg ned i sådan en slikbutik og køber sådan et eller andet tyggegummi, jeg bare smider i lommen, altså. Ja, jeg er god til at bruge penge, og det er ikke særlig godt. Nej. Den sjette ting er, at jeg kan ikke lide cola. Men jeg drikker det, hvis der ikke er andre muligheder. Ja. Den syvende ting er... Ja, den syvende ting er... Jeg ved ikke, om I ved det ved I nok. Nogle af mine venner gør. Min klasse gør. Og mange fra klassen ser med. Ja. Jeg elsker risengrød. Risengrød og tunmusik, det er bare mit... Ja. For at sige det livet, så er jeg bare en madfreak. Men der er meget, jeg kan lide. Men det, jeg kan lide, laver jeg ikke andet end snakke om at lave hele tiden. Og spise. Sådan noget kalder vi bare lige en madfreak. Og den 8. ting, at jeg går meget op i, at alt skal være perfekt. Mine matematikbøger, der skal alt skrives sådan pænt, og i mit dansk, der skal alt skrives med sammenhæng, og det skal være pænt, og jeg er måske en perfektionist, bare lidt. Det står ikke lige. Den 9. ting er, at jeg elsker, det ved I godt. Det ved I godt. Hvilket nok også så i min sidste video, hvis I så den, hvor jeg står og synger lidt med på min juleintro. Det er rigtig godt, Alicia. Godt. Den 10. og sidste ting er, at jeg går rigtig meget op i, at mine venner og min familie har det godt. Og jeg er sådan, ja, jeg er familiemenneske. Det ved jeg ikke, om jeg ved. Der kommer ikke så tit video op. Og når der ikke kommer video op, er jeg sammen med min familie og mine venner. Så jeg er sammen med mine venner. Jeg er sammen med Gry og Vilma og Marie hver eneste dag over i skolen og efter skole. Der er jeg enten sammen med Gry, Marie eller Vilma. Eller min familie. Eller, nej, undskyld, jeg glemte dig. Eller sorry. Ja, så er vi også meget sammen med. Den skal sidde lige. Så ja, det var egentlig bare alt for den her video. Hvis I godt kan lide de her 10 ting, så skal mig gå ind og lave dem til en serie. Hvis I liker og kommenterer nede i kommentarboksen, skal I skrive, hvad skal I skrive? I skal skrive 10 ting.
Altså ikke sådan T-I, men ting. Så det var egentlig bare alt for den video. Håber I nød den. Og like, abonner og kommenter. Så ses vi næste gang. Hej hej!